er en dokumentar om landet Ebola. Ebolas eksistens fandt man først ud af for nogle hundrede år siden, da nogle udstødte på kanten af USA stjal en båd og sejlede ud i det blå. De fandt land, og da de skulle til at strække sig efter den krævende sejltur, mumlede de noget, der lød som Ebola, og valgte navnet ud af det. Da de skulle til at passe jorden, begravede de tilfældigt og fik fat på nogle af dæmpinger. Det var nogle specielle frugter, de aldrig havde set før. De fik gravet dem op og fik dem plantet og fik træer ud. Så sådan fik de langsomt bygget land. Abenda er landets kendetegn. Det er en frugt, og den er mere end 1000 år gammel. Ebola er det eneste land, der dyrker denne dyrebare frugt, som er meget ældre frugt. Julie, look what they're doing to me, trying to trip me up, trying to wear me down. Julie, I swear it's so hard to bear it, and I'd never make it through without you around. No, I'd never make it through without you around. Biler har også nogle faste traditioner, og en af dem er en årlig danserkonkurrence, hvor kun de bedste fra hele landet kan stille op. Har også en masse nationalparker, også med dyr i.